tal, han ser. Det er en 1'er og en 6'er. Det er 6'er og en sindssygt, det 1'er. der. Prøv at gå tættere på terningen. Fordi jeg skal bruge en 1'er og en 6'er for at komme ud. Og så står den på højkant. Det er fandme fedt. Nej, det er altså for vildt. Men altså, jeg kan næsten ikke få mig selv til at... Det var bare sådan 6'er. Det var tempo, mand.